Velkommen til min lille video unboxing af en HTC One M8, det nye flagskib fra HTC. Den er just kommet ind med posten. Den er erhvervet hos Bebop for middels 5.050 kroner. Det er ca. 450 kroner under den vejledende udsalgspris, som den fås for mange andre steder, de steder, hvor de dog stadig kan levere. Bebop, de har nogle meget favorable taletidspakker også i øjeblikket. Der kan man oprette en taletidspakke, hvor man har 5 timers tale og 3 GB data for bare 99 kroner, hvis det skulle være noget. Det er sådan en, jeg selv har valgt at prøve mig frem med nu her også, og man betaler ikke ekstra for G4 data. Det er jo nok så interessant. Men som sagt, lige kommet ind ad døren, og nu er jeg spændt på, hvad der er i æsken, og hvordan det hele ser ud. Så vi må hellere få den åbnet. Så frem med kniven, og så kører vi lige rundt her i folien. Den er pakket ind i en papkasse. Den er ikke sådan specielt prangende, men det er vel som sådan noget ser ud i dag. Og sidder lidt fast her. Og så det første vi møder, det er selve telefonen. Pakket ind i noget plastik også. Der er sådan en fin en til at løfte den op. Sådan der. Og videre nede i æsken finder vi et sæt hovedtelefoner, en ledning til at lade med og en USB-lader. Det er jo også sådan rimeligt, hvad man forventer, men derudover er der også et gummikover. Det er jo egentlig meget sexet. Jeg havde egentlig fået forståelsen af, at der også ville være det her cover, man har set med hullerne i. Men det er altså ikke med i den her version. Det er ellers en nordisk version. Men det har man altså valgt åbenbart ikke at lægge med i den her. Der findes en HTC-nøgle til at skubbe slottet ud til kortet, og så er der lidt vejledninger. Kom i gang, vejledninger på forskellige sprog, og også stort set, hvad man forventer at finde. Så det er det, der er i æsken. Så nu må vi jo have et SIM-kort i den, og noget strøm på, og så er det jo spændende, om den så lever op til de mange rosende anmeldelser og mange rosende ord, som man allerede har kunnet læse ude på nettet i forskellige forer. Så det var det.